Hej. Hvad vil du bare gave til mig? Nej, kom nu. Ej, undskyld, mega langsomt. Okay. Ah! Okay. Okay. Gave tid nu. Sig hej. Ja, sådan. Så går vi bare her. Nu skal jeg vælge forpælet. Oh my god. Oh my god, jeg tænkte sådan, hvis jeg får sådan noget helt godt udgået. Ej, det går jo fedt. Okay. Så vi begynder bare nu. Åh, shit. Jeg får ikke ingen, der siger hej. Jo, der er der. Kom nu, langsomt. Undskyld, den var mega langsom. Ja. Hej. Beskrivelsen var det her. Jeg kom nu. En gang så er det gammelt, den her PC. Nej, hvor fint. Jeg håber, jeg ikke får en udgået. Det er sådan set en udgået hele tiden. Okay. Og nu skal jeg bare stå der og vente på en gave åbne. Ej. Kommer den ikke? Men så finder jeg en billede. Det kommer nu. Jeg har ikke mange gaver til en computer. Ja. Yes. Udgået. Perfekt. Ja. Og så har jeg fået det så gaver af min skønne BB. Jeg håber, vi kan få sådan en dyr gave dernede. Jeg kan ikke se den. Pænt. Vent. Jeg spurgte lige om, hvad min YouTube-kanal hedder, og den hedder så Almekystikaler, som videoen kommer til at være på. Ikke så underligt. Okay, den her er nok snakket sådan lidt også. Og jeg har fået en surfer, tror jeg. Den er mega pæn af den, ikke? Oh my god. Sej. Tak. Ja. Jeg kunne kun ikke give det første gaver, så. Ej, jeg mangler kun 2 gaver, så er jeg færdig. Gud. Ja, det ved jeg ikke, det tror jeg ikke. Oh my god, jeg ligner en punker. Fuck. Hvorfor ligner seriøst en punker? Oh my god. Nye gaver. Har jeg ikke flere gaver? Jo, der har jeg. Ej, hvorfor? Og sådan der.
Jeg håber, han bliver udgået. Og så siger jeg bare hej. Gør det. Boom. Nej, hvad pænt. Okay. Ej, jeg fortsætter. Ej, jeg skal lade det. Shit, jeg får det sat. Sejt. Kan ikke lige se, at jeg er sejt. Nu skal den bare mega langsomt. Okay. Bare lige på hår, og så. Hvor vildt. Okay. Nu skal det komme frem. Oh my god. Ja. Ja. Mega sejt, okay. Ej, det ligner noget. Hvad der? Jeg vidste ikke engang, hvad der skete. Lige noget. Ja, sådan. Så skal vi ind over den sidste gave. Og den havde ikke noget at åbne. Det er mega sejt, det var. Indtil videre har jeg fået 1 udgået. Hej, igen. Ej, okay. For en stol. Okay, tak. Okay. Hej. Okay. Oh god. Hej. Okay. Jeg tror, jeg skal hej til. Hej. Ja. Hej. Okay. Det der kommer sådan til at vare lige minutter, så. Nå, hvordan min computer så langsomt. Men I don't know. Nej. Okay. Det kan være, jeg ikke tager så højt. Hej.
Og nu slutter jeg den her video, så... Nej, jeg skal lige skrive se for den. Jeg fik en gave. Mere. Okay. Sådan noget mega meget. Ja. Det var nok det. Okay, det var nok sikkert sådan sige farvel. Okay, jeg tror bare, jeg slutter den lidt. Ja. Okay. Farvel.